Når man får et påbud fra kommunen, så kommer vi ud og kigger på de eksisterende forhold på grunden. Hvor ligger det gamle anlæg? Hvor kan vi lægge det nye? Kommer alle rørene ud af huset samme sted? Er der noget, der skal lægges op? Regnvandet må ikke komme ned i det nye anlæg. Skal det laves om, eller er det allerede separeret? Hvilke rensekrav I har fået fra kommunen og den slags. Efter vores første besøg, så tager jeg hjem på kontoret og får udarbejdet et uforpligtende tilbud med en projektbeskrivelse. Ved en accept af opgaven, så overtager vi selve ansøgningen, tegninger, al kontakt til kommunen. Når hele det sagsforløb er overstået, så vil der komme en tilladelse, typisk i e-boks, og efterfølgende kan vi så gå i gang med at etablere anlægget. Vi anbefaler i de fleste tilfælde et minirenseanlæg, og det gør vi, fordi du får en fremtidssikker løsning og den billigste løsning på den lange bane. Når vi monterer et minirenseanlæg, så benytter vi Biocoop, som har markedets bedste produkt. Du får 20 års garanti på renseprocessen, du får et lavt strømforbrug, og du får et anlæg, der er forberedt til yderligere strammere rensekrav. En normal installation tager typisk 2 dage, og undervejs skal man undvære toilettet i maks 2 timer. Man behøver ikke at være hjemme, mens vi er her. Det er selvfølgelig meget velkommen til. Vi skal blot have adgang til eltavlen. Du er velkommen til at benytte din egen elinstallatør. Vi har i mange år haft et rigtig godt samarbejde med Elhuset i Jyderup. Vi kender produktet, vi kender arbejdsprocessen, og det er med til at gøre, at vi får et hurtigt og gnidningsfrit forløb. Når anlægget er sat i jorden, efterlader vi området, som da vi kom, og vi laver herefter en færdigmelding til kommunen, og så er opgaven løst. Når vi har installeret anlægget, så kommer Biocoop ud efter typisk 2 til 3 måneder og finjusterer anlægget. Med et Biocoop-anlæg der får du en næsten usynlig installation med grønt dæksel i terræn og et grønt teknikskab, der falder i med omgivelserne.